Kære DUK'ere, så er vi nået til flyvestationen Cuatro Vientos her i Madrid. No, Daniel. Cuatro Vientos. Vientos, ja okay, men det siger du, fordi du kan spansk. Men det er en flyvestation, hvor vi nu skal høre kardinalen af Madrid byde os velkommen her. Han hedder, jeg er lidt ked af at skulle sige det, jeg tror han hedder Rouco. Han skal tale her bag ved mig om lidt og byde os velkommen, og så vil man her bagved kunne se paven, hvis man kommer til Madrid den 21. august, vil han fejre messen her. Men jeg tror, vi skal videre i programmet. Du kan lige zoome ud herover. Det er altså der, at paven han skal fejre messe. Og nu skal vi være seriøse her. These people who are here with me are those who work on the logistic team in Cuatro Vientos, or WIN in English. De kan oversætte han til de All WIN, det er ikke All WIN, det er fire vin. I would like to welcome you here. Cuatro Vientos is a unique place. Som I kan godt lytte, spanske taler en pragtfuld engelsk.